Hun hedder ikke Tveje, hun hedder Maui. I dag har Suawi. Nej, hun hedder ikke Suawi, hun hedder Maui. I dag har mor fødselsdag. Nej, mor har ikke fødselsdag i dag. Det er Maui. I dag har far fødselsdag. Jeg har heller ikke fødselsdag i dag. I dag er legetøj fødselsdag. Nej, legetøj har ikke fødselsdag. I dag har vi været fødselsdag. Har du det? Har du lavet kager? Hvem kommer som gæst? Kommer Maui som gæst? Jeg driller bare dig. Kan du synge? I dag er det Maui's første stavrød. I dag har Jovia første dag. Jeg tror ikke, man kan hedde Jovia. Det er så ikke i Danmark. Måske kan man i andre lande. I dag har Putin fødselsdag. Nå, lige hvad. Nu skal du se en gang, så gør vi sådan her, så gør vi sådan her, så gør vi sådan her. Kan du synge nu? I dag har Putin fødselsdag. Nå, kan du så i det mindste sige tillykke med fødselsdagen, Maui? Tillykke, tror jeg, fødselsdag. Prøv.